skyldte de gamle revolutionære. Altså, castigar a un país. Lige så smut ud til dig, fordi vi skal lige høre om du kan være en del af de sidste forberedelser til ABBA-kaninen. Det er tid nok til at nyde en pause på vejen. Nyd en forfriskning i caféen, eller så parfume, hudpleje og slik i butikken. Alt sammen til svenske priser. Oplevelserne begynder ombord. Four seats.